Vintage Cube Phantom Draft League video. Så Vintage Cube er noget, jeg har set sådan flere 100 videoer af på YouTube. Så jeg tænkte, jeg ville prøve at gøre det selv. Basically, så Vintage, det er kind of alle de mest busted kort i Magic. Og Cube er et custom-made draft set. Så en person, der bare tager nogle kort og smider dem ind i en bunke, og så drafter man med de kort. Og draft der, hvor man laver sit eget deck, og så får man sådan nogle kort at vælge imellem, og så sender man det videre til den næste person. Og til sidst så har man et deck, men man spiller kun 40 kort, i modsætning til normalt, hvor man spiller 60 kort. Og ja, jeg har aldrig prøvet det før, så jeg kommer probably til at klare mig virkelig, virkelig dårligt. Og for folk, der ikke ved, hvad Magic er, så er så har jeg lige forklaret det. Og så jeg prøver sådan, okay, jeg ved ikke, hvor lang tid det tager, men vi er 5 ud af 8, det er sådan, man er 8 sammen i en pot, hedder det, så man er 8 om at drafte. Og så her kan man se, hvor godt folk har klaret sig. Det er sådan, Almighty Gnat er apparently den bedste til det. Og sådan, jeg har heller ikke rigtig prøvet det her program særlig meget. Så jeg kommer nok til lige at spille lidt langsomt og sådan noget. Og jeg ved ikke, hvad der ellers er. Jeg tænkte, jeg skal lige være sikker på, at jeg actually optager. Den optager, tror jeg. Og jeg skulle nok have startet videoen efter, at den var færdig med at queue, men sådan, jeg følte, jeg havde nogle ting at sige. Jeg havde sikker om jeg skulle snakke dansk eller engelsk. Men sådan det her bare videoer for mig selv. Til at blive sådan mere bare for sjov. Så tænker jeg bare snakke dansk. Okay, så sådan det foregår, at man får de her kort, og så er der en timer, og så skal man vælge et kort, før den her timer går ud, så det er kind of lidt stressende. Men så det vi har, det er, lande er tit virkelig gode, fordi at i starten specielt, fordi man ved ikke rigtig, hvad for nogle farver man eneste er endnu, så hvis man tager nogle af de her lande, som er flere farver, så kan man, så for eksempel hvis man tager det her, så hvis vi ender med at være hvid rød, så har vi det her. Okay, ikke landekort, som jeg sådan der ser god ud, er Counterspell, er sådan ret god. Lige nu der har jeg lyst til at tage det her. Counterspell er ret god, honestly. Kan man ikke zoome ind på den måde? Okay, hvad er der ellers? Så er der de her nye lande, som jeg ikke tror er sådan sindssygt gode. Direction Revoke er okay. De andre, altså det er enten Counterspell eller Plateau. Jeg kan ikke tage Counterspell, fordi Counterspell er rimelig nice. Okay, her der er altså kan man ikke zoome ind? Card size. Nej. Nice. Okay, her der er Path to Exile. Den fjerner bare et creature, men den giver dem et land, men det er ret godt. Og nogle gange så loader billederne ikke, hvilket er virkelig irriterende. Lightning Bolt er også rimelig god. Mere Battlesphere er rimelig god, men den er ret dyr, så man skal ligesom kunne understøtte. Tropical Island er blå-grøn, hvilket sådan er ret nice. Lightning Bolt kunne også være et fint til et blåt rødt dæk. Lightning Bolt og Path to Exile er begge to sådan rimelig gode single target removal. Lige nu har jeg lyst til at tage det her land. For reasons I don't know. Path to Exile, fordi at hvis vi vælger det her, så pinder vi os down på 2 farver, så vil vi gerne være enten hvid-blå eller hvid-rød, og det kan være, man vil gerne holde sig lidt åben med hensyn til farver, så sådan,
Generelt så er der ikke så meget galt i at sige, at man gerne vil spille blå, fordi blå er den bedste farve. Men andre farver kan godt være sådan lidt... ja. Okay, så her har vi en Primeval Titan, hvilket når den kommer ind på banen, så får man bare 2 lande for en stik, og når hver eneste gang man angriber, får man også bare 2 lande, så det er rigtig godt. Karakas er også virkelig god, fordi at den Bouncer Legendaries bare sådan tab effekt, det er bare et land, men den har en virkelig god activated effekt. Sneak Attack er sådan rimelig nice, men ikke... Ja, jeg har ikke så meget tid til at forklare. Og så Verdant Catacombs er et fetch land, så det er også ret godt. Men jeg har lyst til bare at tage Primeval Titan, honestly. Fordi vi har... Ja, jeg synes, det her er et godt kort. Man tager det. Oh shit, okay. I don't know, jeg ved ikke, hvor man tager det. Jeg tror, man dobbeltklikker. Okay, så... her har vi nogle... Polukranos er sådan rimelig stor grøn creature. Vi har noget rød-sort, noget rød. Thundermaw Hellkite er rimelig god. Condemn, Knight of the Reliquary. Er næsten ikke særlig god. Tinker er virkelig godt kort. Man skal sacrifice et artefakt, men så kan man bare trække vel som helst artefakt fra ens dæk på banen. Så hvis man har en kæmpe stor artefakt, for eksempel med Battlesphere, så kan man lige bare sådan få den ved at sacrifice eller et billigt artefakt. Så jeg tror bare, jeg tager det, bare fordi det er sådan... det er et virkelig godt kort, og det er ikke sikkert, at vi får et virkelig godt artefakt til at finde med det. Men jeg føler ikke, vi gik glip af så meget. Okay, så Remand er sådan rimelig nice. Det er sådan et counterspell, men den giver den korten tilbage, men den replacer sig selv ved at trække et kort. Så sådan... Den er ret god, og I guess vi gerne vil være i blå nu, og vi vil også ret gerne være i grøn. Så der er også et dual land her, vi kan tage. Så er der den her artefakt, vi kunne godt faktisk prøve, fordi det er en artefakt til Tinker. Og det er også et rigtig godt artefakt selv uden Tinker, fordi at det bare bliver en kopi af et eller andet. Men jeg har det som om, at Remand er bare sådan... Det er bare et godt kort. Ja, Remand er honestly bare et godt kort. Okay, ja, vi fik Blightsteel Colossus. Det er basically den stærkeste artefakt. Lad os hente andet, før jeg begynder at forklare, hvorfor det er et godt artefakt. High Tide er virkelig godt kort, men du skal lave sådan noget combo stuff. Det er bedst i blå rød. Så har vi nogle gode sorte kort. Animate, det er et ret godt sort kort. Signets'ne er bare artefacts, der tapper for mana. De er altid gode. Specielt med Tinker. Og så er der sådan et sort her, som... Ja. Men jeg tror, vi tager det her, fordi at den er indestructible, og den har infect, hvilket sige, at den skal gøre halvt så meget skade for at dræbe fjenden. Og det er bare en kæmpe stor ting, og vi har Tinker. Okay, så Galaxy er virkelig godt hate-bear, men jeg er ikke sikker på, at vi har lyst til at være hvid endnu. Luther er også rimelig god. Det er bare den kan ikke blive blocked tit. Eller den kan ikke blive blocked. Og man trækker et kort, og det skal ikke kort hver eneste gang, den gør skade, så det er sådan rimelig godt til at filtre. Men jeg tror bare, vi tager Spell Pierce, fordi det er en billig counterspell, så den counter kun non-creatures, men den koster kun 1 mana, så den er virkelig god. Ja. Oh my god, Euro. Jeg har altid syntes, at Euro er virkelig questionable, men det er et virkelig godt kort, den gør alt muligt mærkeligt. Når man spiller den, så er det ligesom en spell, der sådan, gør dem på det lampe på banen, den giver dig 3 liv, den trækker dig et kort, så ryger den i graven, og så senere hen, så skal du exile 6 kort, eller 5 andre kort, og så kan du få den tilbage igen. Men den her gang, der bliver den på banen, og det er en 6-6'er, som gør det samme, som den gør, hver eneste gang den angriber. Så et virkelig godt kort. Jeg tror bare, vi tager det. Sådan lidt langsom i Vintage Cube, honestly, jeg ikke. Okay, så her, jeg føler, at siden vi har Tinker, og siden vi har en virkelig god artefakt, så har vi brug for nogle billige artefacts, som vi kan sacrifice til Tinker. Så jeg tror, vi tager den her, den er rimelig god. Når den kommer ind, så kan man sige et navn på et kort, og så kan activate abilities.
ikke bliver aktiveret af det kort, så det er sådan, det stopper ikke kortet, men det stopper Planeswalkers og sådan noget. Okay, så her har vi nogle grønne kort. The Range Hermit laver en masse tokens. Vi er ikke nødvendigvis interesseret i tokens, men hvis vi får et virkelig godt blåt kort, som hedder Opposition, så kunne vi godt være interesseret i tokens. Ja, de 2 andre kort er okay. Det her er bare en stor dyrt, og det her er 3 kort. De er okay gode, men jeg tror, vi tager den her og smider den i sideboardet. Okay, jeg tror honestly, Show and Tell er sådan ret sjov, hvis vi har sådan big creatures, honestly. Men jeg synes Karakas er virkelig god, også selvom man overhovedet ikke er i hvid. Bare fordi den tapper for at return a legendary creature til en hånd, så det kan bare totalt wreck legendary creatures, og der er ret mange legendary creatures i Vintage Cube, så ja. Her vil jeg nok bare... I don't know. Jeg kan ikke lide det her kort. jeg kan ikke nå at forklare, hvorfor jeg ikke kan lide det kort. Nej, det er Reliquary er virkelig godt kort, men det kræver vi hvid, og det her det er bare en stor gut. Det er bare en stor gut. Okay, så her Geist og Landtax. I guess Landtax vil være bedre, hvis vi ender med hvid, hvilket kunne godt være en mulighed. Her der tror jeg Animate That er rimelig godt, hvis vi ender op i sort. Og Biogenic Ooze er sådan et virkelig godt kort. Det kan vi sagtens bare spille. Og jeg så der lige. Okay, så Eternal Witness kan få et kort tilbage fra graven og sådan, okay, godt. Men jeg tror, vi tager Lotus Cobra, og der er Sundering Titan, men vi har allerede et godt Tinker Target. Så når vi tager et artifact creature, der har en virkelig stærk answer battlefield effekt. Jeg tror, vi tager Lotus Cobra, fordi at vi vil gerne have early plays. Og vi kunne også tage Upheaval, honestly. Den restslipper alt til ens hænder. Ja, lad os prøve at tage Upheaval. Fordi det er honestly virkelig godt, hvis man har en masse early mana, hvilket vi ikke har, men vi er i farverne, der kunne have det. Plus vi vil gerne have early mana for Tinker anyway. Lotus Cobra er okay kort, men ja, Lotus Cobra er også rimelig god. Fordi den giver mana, det er early mana, men jeg føler vi hellere vil have artifact mana. Ja, jeg tror jeg tager Upheaval. Okay, hvad har vi her? Oh my god, vi kan mana drain. Men der er også Tolarian Academy, men Tolarian Academy kunne godt komme rundt og give en mana for hver artefakt, så det er fuldstændig busted, hvis du er et artifact deck. Men det er vi faktisk ikke rigtig lige nu. Vi vil gerne være et artifact deck, men vi er ikke i et artifact deck. Simic Sickness er sådan perfekt. Men Mana Drain er sådan den bedste counterspell, eller en af de bedste counterspells. Så jeg synes bare, vi skal tage den. Karn Sign of Ursa er også ret godt i et artifact deck. Han laver artifacts. Og så trækker jeg en kort. Fetchlands er altid gode, uanset hvad for nogle farver de er. Fordi at hvis man har en, for eksempel der er det en forest og en island, så den her kan fetch en island eller en swamp, så den kan faktisk fetch et tropical island. Og derfor så kan den også godt give grøn mana, så fetchlands er gode, også som de ikke passer i farverne, men ja, vi tager bare mana drain. Okay, her, der har vi noget early mana. Okay, så vi har også Mishra's Workshop, hvilket er et land, der tager for 3 mana, men man kan kun spille artifacts, og ja, lige nu har vi ikke særlig mange artifacts. Hvis den kommer rundt igen, sådan, vi kommer til at se den her pakke igen, og hvis Mishra's Workshop er der, så ved vi, at der er ingen andre, der spiller mange artifacts. Ellers så har vi Wooded Foothills, som igen, alle fetchlands er gode, uanset farverne. Det er obviously bedre, hvis de en af farverne passer med det, du spiller. Men det gør det også her. Men jeg tror honestly bare, at vi tager elveren, fordi at elver er en mana creatures, der tapper for mana, hvilket vi har virkelig brug for mana, der kan accelereres. Så ja, jeg tror, det er basically perfect. Okay, Skullclamp er sådan ret god til at trække kort, hvis man har en masse små creatures, hvilket vi ikke har endnu, men vi vil gerne have. Ancient Tube tapper literally bare for 2 mana, det er et virkelig godt kort. Inkwell er en stor artefakt, men igen, vi har allerede store artefacts, så vi behøver ikke. Silver Library trækker sådan 3 kort hver tur, men det koster 4 kort for hver ekstra kort. Eller det koster 4 liv for hver ekstra kort, du trækker. Du kan trække op til 3 kort hver tur. Eller op til 2 ekstra kort hver tur. Men den giver dig 4 skade for hver kort, du vælger at trække, så... Jace er fucking god, men ikke rigtig så meget, hvad vi...
Jace af Rinse Prodigy er virkelig godt kort, men det er ikke rigtigt det, vi laver i det her dæk. For reasons I don't have the time to explain. Jeg tror bare, vi tager Ancient Tomb, fordi det accelerators. Gilded Goose er sådan en virkelig dårlig mana dog, fordi at den laver en food token, hvilket er en artefakt, og så kan tabe en gang for at sacrifice en food token, når man kan tabe for at sacrifice en food token, og lave en mana. Men efter du har gjort det en gang, så er der ikke flere food tokens tilbage. Men den kan stadigvæk give dig den ene mana, og det kan være virkelig vigtigt. Plus, jeg tror faktisk, det er virkelig godt i vores dæk, fordi vi har Tinker, og food er et artefakt, så den laver en artefakt, som vi kan sacrifice til Tinker. Så jeg tror bare, vi tager den. Lodestone Golem er ret god, men den kan også... Og Phantasmal Image er bare en kopi, men den koster kun 2 mana, så det er ridiculously billig copy spell. Ja, jeg tror bare, vi tager Gilded Goose. Okay, Dragon Predator er i vores farver, og er ret godt kort generally. Men eneste gang den er skadet, så må man destruere et artefakt og en enchantment. Det er virkelig mange artefacts i Vintage Cube. Det er ikke rigtigt, fordi den sådan spiller ind med vores gameplan overhovedet. Det er bare et value creature, men siden den er i vores farver. Altså, vi har virkelig kun et duel, så jeg passer slet på med at sige vores farver, men jeg er rimelig sikker på, at vi er blå-grøn lige nu. Og udover det er der ikke rigtig nogen andre gode kort i vores farver, så jeg tror bare, vi tager det. Teferi Hero of Dominaria er et virkelig godt kort. Men vi har ikke rigtig... Vi har Karakas, men det tæller ikke rigtig som fixing. Jeg er lidt scared. I don't know. Tør vi at gå ind i hvid, fordi vi har virkelig ikke særlig meget gode lande, gode dual lands. Alternativt så har vi Beastwind In, som er sådan en okay god removal spell, honestly. Regrowth, som er okay godt. I don't know, Brainstorm ikke så god, hvis vi ikke har nogen fetch lands. Jeg tror bare, jeg tager det her, fordi det er en removal spell. Det er ikke noget, som blå og grøn har så lidt meget af, og jeg tør ikke gå ind i hvid, når vi ikke har særlig mange lande, der supporter hvid. Okay, Elder Gargaroth er bare sådan et beast. Det er literally et beast, men sådan... Den er syg i combat. Problemet er i Vintage Cube, der er det ikke rigtig combat, der vinder der spil særligt tit. Sådan, den angriber, og så kan den lave beast, den kan trække det kort, den kan give det liv, den er kæmpe stor, men like, jeg tror vi tager Wall of Roots, bare fordi at det er et early creature, der kan give os mana. Okay, så både Lotus Copper og Sundering Titan kom tilbage, og Temple Garden. Jeg tror ikke rigtig, vi har nogen chance for at få Teferi tilbage. Og jeg har honestly ikke rigtig lyst, fordi lige nu har vi 17 kort. Man vil gerne ramme 23 playables, som er kortdæk af landen. Lige nu har vi 17, og jeg tror godt, vi kan få resten i vores næste pakke, så jeg er ikke bange for ikke at have kort at spille, men hvad for noget af det her skal vi have? Jeg tror, jeg tager early drop i stedet for Sundering Titan. Kan vi bruge det her? Den kan basically finde hvilket som helst creature kort at give på hånden. Men jeg tror ikke, at de vil have lyst til det. Jeg tror ikke... Richard Import er ret god, fordi den kan tabe landen. Ja, vi tager Richard Import. Så Mishra's Workshop kom tilbage. Vi har stadigvæk ikke særlig mange artifacts. Ja, så jeg tror, vi smider den i sideboardet, og hvis vi er bare bedækket med artifacts i næste pakke, så kan vi spille der, I guess. Det her er en stor ting, vi kan bruge. Vi kan finde med Tinker, I guess. Lodestone er faktisk okay. Igen, hvis vi har en masse artifacts. Emeria's Call. I mean, det er mere sandsynligt, vi spiller hvid, end det er sandsynligt, vi spiller sort. Tinker Wire. Den kan jeg jo sgu ikke gøre. Okay, næste pakke. Okay, så vi har et blå, grøn dual land. Jeg tror virkelig bare, det er det. Medmindre der er et godt artefakt. Lige nu vil vi gerne have billige artifacts og mana fixing. Den her er okay, hvis man spiller med burn, fordi den giver dig liv. Den her hexproof kan ikke blive counted som en god mod control decks.
Dig Through Times er en af de bedste card draw spells. Men jeg føler det er vigtigere for os at få mana lige nu, end det er at få card draw. Plus vi har ikke særlig mange måder, fordi man skal have en masse kort i graven, for at det bliver god, og vi har ikke rigtig så mange måder at få kort i graven, andet end at vores modstandere dræber vores ting. Og så er der selvfølgelig også Force Negation, hvilket kan counter en non-creature spell, men gratis ved at exile et andet blot kort for din hånd. Men du kan kun gøre det på din modstanders tur, så ja, jeg tror bare, vi tager den her. Okay, her har vi endelig et billigt artefakt, der taber for mana. Den taber ikke for vores farver, men oh my god, der er også Grim Monolith. Det koster 2 mana og taber for 3. Den untaber ikke, medmindre man betaler 4 mana for at få den untapped. Så basically, once du kan aktivere den en gang for at få 3 mana, så er den virkelig besværlig igen. Ellers Memory Jar er sådan en, der gør, at begge spillere trækker 7 nye kort, hvilket kunne være rigtig godt. Men jeg føler, at vi skal tage Grim Monolith, fordi det er alt, hvad vi gerne vil have. Den giver os mana, en temper for mana, og det er et artefakt, og den er billig. Fact of Fiction er sådan en virkelig god card draw spell. Flooded Strands kan finde Tropical Island. Vendilion Click er sådan et rimelig godt disruptive card, men jeg føler, at vi har en masse disruption. Jeg tror, Fact of Fiction er, hvad vi gerne vil have her. Fordi vi har faktisk ikke så meget card draw. Ja. Yeah. Stone Cold Serpent er et billigt artefakt, men udover det, så gør den ikke så meget. Den kan være rigtig stor, men... Okay, så den her er basically virkelig god i vores deck. Det er billig creature, og den tapper for grøn og hvid og blå. Dismember er et rigtig godt, en fin removal, og man behøver ikke at være sort for at spille den. Man kan betale liv for at spille den i stedet for. Gaia's Cradle er rigtig god, hvis man har en masse creatures. Vi har ikke sindssygt mange creatures. Vi har okay mange creatures, men ikke særlig mange billige faktisk. Ja, vi har ikke særlig mange billige creatures. Repeal bouncer en ting, og man trækker også et kort. Ja, jeg tror bare, vi tager den her tapper for mana. Golas er honestly ikke et dårligt kort. Den giver dig et eller andet, når man spiller den. Og så hvis man har en af hver mana, en af hver farve mana og 2 ekstra, så kan man flippe øverste kort af en stik. Og like, vi har ekstra meget mana. Snapcaster Mage er god, hvis man har en masse instants, og vi har faktisk en del instants og sorceries, honestly. Vi kunne sagtens tage Snapcaster Mage. Avenger of Zendikar er bare et godt grønt kort, men honestly, det Whisperwood er også bare sådan et godt grønt kort, der kan slå for en masse skade, men jeg føler, at det kan være, at vi får nogle af de her 3 kort tilbage. Chandra er også okay, men vi har lidt givet op på hvid, så tror vi får taget den her. Tesseract er sikkert god, hvis man har en masse artefakter, det har vi overhovedet ikke. Vi har faktisk en kæmpe så mange. Gideon er en virkelig godt kort. Frailes laver elver og destruerer artefacts. Hvilket honestly er virkelig godt. Jeg tror honestly gerne, jeg vil prøve hende. Jeg har aldrig set hende spillet før. Hun plusser for at lave en elver, der taber for mana. Ellers er der mere early mana. Jeg føler, at vi har ret mange 2-drops lige nu. Jeg føler godt, at vi kan afforde at tage noget lidt dyrere. Bolas er et virkelig godt kort, men obviously 3 sort mana er ikke lige noget, vi har. Emrakul the Promised, den tager din modstanders tur, når du spiller den, og det er virkelig godt kort. Og jeg ved ærligt talt ikke, hvor meget ramp vi har i det her dæk, hvor meget mana vi kan lave, men honestly, det er ikke et dårligt kort.
Ellers så er der Gilded Lotus. Det er et artefakt, men det eneste, vi skal bruge artefacts til, er billige artefacts, som vi kan sacrifice til Tinker. Og Gilded Lotus koster 5 mana. Så der er ikke rigtig nogen grund til at spille Gilded Lotus. Primal Commander, okay. Jeg tror, vi tager The Big Boy. Okay, Relic. Exiler i modstanders kirkegård. Og trækker et kort. Hvilket kan være vildt godt mod reanimation strategier, der bruger deres krav virkelig meget. Plus det er et mana artefakt. Så jeg har også lyst til bare at tage det. Altså Birthing Pot er god, men den er kun god, hvis du har rigtig mange creatures. Jeg føler ikke, vi har så mange creatures igen. Wait, I guess vi har nogle 1-drops, vi har nogle 2-drops. Okay, honestly, Birthing Pot virker rimelig sjov. Jeg prøver Birthing Pot. Okay, så hvis vi har Birthing Pot, så kan det måske godt ske, at vi tager Thragtusk. Og Birthing Pot er også et artefakt, så det var også derfor, jeg ligesom tog det. Fordi den gør, at du kan sacrifice et creature, finde en, der koster 1 mana, så hvis vi sacrifice 1 mana creature, finde en af vores 2 mana creatures, sacrifice 2 mana creature, finde vores Trigon, sacrifice Trigon, finde på Lucanos. I guess at Thragtusk er okay i burn matchups. Well, Survival of the Fittest. Igen kan finde hvilken som helst creature kort. Jeg ved ikke rigtig om det er godt. Wall of Blossoms er god i sådan... det her det kan blive til et artifact. Det er et land, der kan blive til artifact creatures, så vi kan sacrifice det til Tinker, honestly. Det tror jeg er okay. Grizzlebrand er sådan virkelig god. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke er blevet taget. Det kan være sådan vindspillet, men ja. Yeah. I guess vi tager Acidic Slime, den kan dræbe landen, så hvis vi spiller mod et vildt godt land, så kan vi sætte den her ind i vores deck. Sword of Feast of... What? Der er sådan en kæmpe stor Eldrazi tilbage. Jeg har lyst til at spille kæmpe stor Eldrazi. Det her land, det her svær er faktisk ikke dårligt. Jeg tror, vi tager det her svær. Vi fik begge to tilbage. Whisperwood eller Avenger? I guess vi tager Avenger. Det er sådan, det har mere upside. Den her kan... Well... Den er rimelig god med artifacts, men vi har bare ikke så mange. Og Primal Command kan jeg ikke huske, hvad jeg gør. Okay. Okay, så vi skal lave vores deck, I guess. Kan man gøre det her lidt mindre, så vi kan se det hele? Så, well, vi har Blightsteel. Som, okay, så vores plan er basically, Tinker, sacrifice et artifact for Blightsteel. Og prøv at vinde. Det var vores ene plan. Og vores anden plan, og det kommer probably ikke til at ske, fordi vi har virkelig ikke særlig mange artifacts. Vores anden plan er spille nogle mana creatures, counter hvad de gør, hvad modstanderne gør, mens vi ramper, spille noget mere ramp, nakke deres artifacts. Den her, hvis et creature der er den equipped connector, så untap man alle dine lande, og modstanderen skal discard et kort. Så det er sådan ikke dårligt, hvis man har en masse lande. Fact of Fiction, træk nogle kort, Perfect Pot, og så basically vind med vi har Upheaval. Jeg har helt glemt, at vi havde Upheaval. Jeg ved ikke, om Upheaval overhovedet er godt i det her deck. Okay, fordi... Ja, jeg ved ikke, om Upheaval er godt i det her deck overhovedet. Den returnerer alle kort, inklusive lande, så basically restarter spillet. Men pointen er, at det er godt, hvis at du har mana til overs, og så kan du spille dine creatures, som kan give mana, så du kan tømme din hånd hurtigt igen. Honestly, jeg tror, at det er worth at prøve. Så hvis vi tager vores lande ud, så har vi 27 kort. Og et dæk skal have 40 kort. Og jeg tror honestly, at vi gerne vil spille 18 lande.
Fordi det her dæk, det er jo sådan et dæk, der bare skal have en hel masse mana. Vi har brug for at spille et land hver tur, næsten. Tror jeg. Ellers kan man spille 17 lande. Men hvis vi spiller 18 lande, så skal vi ned på 22. Så vi skal lave 5 cuts på en eller anden måde. I guess at upheaval, like, at det er bare et dyrt kort, så hvis man ikke rigtig ved, hvad man skal fjerne, så er det en god idé at starte med dyr. Avenger of Zendikar er god, hvis man, den trigger på landfall, så den er god, hvis man kan spille en masse lande. Lige nu er det eneste, der rigtig spiller ekstra lande for os, det er Euro. Så jeg tror ikke rigtigt, det er worth it at spille den. Okay, hvad var det Primal Command gjorde? 5 mana, sorcery, choose 2, giver 7 liv. Tag et kort non-creature permanent on top of its owner's library. Og så bounce et eller andet tilbage på deres library. Remover graven. Og fetch et creature. Jeg tror, det kan være godt i burn matchups, eller i matchup mod graveyards, eller bare generelt mod en person, der har virkelig vigtige artifacts, eller non-creature permanents, men jeg tror ikke, vi skal have den i mainboardet. Okay, jeg ved virkelig ikke, hvor godt det dækker. Jeg tror ikke, vi har lyst til at cut nogle af vores early creatures, eller early spells. Det er dem, der skal sørge for, at vi ikke taber spillet med det samme. Vi kunne godt sagtens tage det her sort of feast and famine ud, honestly. Det er ikke fordi, vi har særlig mange attackers på vores team. Ja, yeah, probably. Jeg ved det godt, det er sådan lidt problematisk at fjerne et artefakt på dækket. Men jeg tror ikke rigtigt, at det her det kommer til at ske særligt tit anyway. Birthing Pot. Okay, så man sacrificer a creature, og så finder man et creature fra et dæk, som koster 1 mere end det creature, man sacrificer, og putter den på banen. Så hvis vi skal spille det kort, så skal vi sørge for, at der altid er et eller andet og finde hele vejen op. Så hvis vi sacrificer en 1-drop, så kan vi finde Lotus Cobra, Wall of Roads. I mean, vi kan finde et artifact. Og hvis vi sacrifice 2-drops, så kan vi kinda kun finde Trigon. Vi kan også finde Euro, honestly. Problemet er bare, når han kommer ind, så sacrificer han sig selv, så... Men det er stadig ikke okay. Hvis vi har en masse kort i graven, så kan vi finde Euro, og så kan vi bruge hans escape ability til at spille ham fra graven. Pelucranos kunne vi også fjerne, faktisk, honestly. Han er literally bare en stor gut. Han er 5-5. Og så kan han den her monsters ability, der gør, han kan gøre skade. Men jeg ved ikke, hvor godt det actually er. Ja, det gør vi. Ham kan vi godt tage. Og så Biogenic Ooze. Den laver en ooze, når den kommer ind, og det er selv en ooze, og så giver den alle oozes 1+1+ i hver slutning af hver tur, og så kan man dumpe mana ind til den for at lave flere oozes. Jeg synes actually, at det her det er et rimelig godt kort, hvis man ikke rigtig har så mange måder at vinde spillet på. Bedre end Pelucranos, honestly, fordi like, den bliver bare større og større, og man kan lave flere og flere oozes og sådan noget. Hvad der tit sker, er bare, at den bliver removed, eller at man taber spillet, mens den er på banen. Fordi i Vintage Cube, der er der tit en eller anden person, der laver en eller anden vild combo og dræber dig. Så er der hende her, og hun plusser for at lave 11'er, der taber. Men jeg bare virkelig godt kan lide, hun minuser for, at det så er artifacts og enchantments, hvilket er virkelig powerful. Og så har hun sin ultimate, der gør, at man trækker en masse kort. Det virker honestly ret godt, men jeg kunne godt se os cutte en af de her kort. Hvis vi skal spille 18 lande. Måske behøver vi ikke at spille 18 lande, honestly. Måske 17 lande, okay. Jeg kan ikke lide, at vores birthing pot har ikke... Vi kan ikke sacrifice Trigon Predator eller Euro for at finde et 4-drop. Så... Men vores eneste... vi har Lodestone, men Lodestone er lige så dårligt for os selv. Den gør, at alle non-artifact spells koster en mere. Ja, det er lige så dårligt for os, så derfor fjenden. Ellers har vi ikke rigtig så mange ting, der koster 4 mana. Altså som er creatures. Andet end ham her. Jeg tror virkelig ikke, at han er god nok til at spille.
Oh, jeg havde ikke glemt, der gemmer sig en Emrakul her. Emrakul. Den koster en mindre at spille for hver card type among cards in your graveyard. Vi har ikke rigtig særlig mange gode måder at putte kort i vores grav på. Men når man spiller den, så tager man kontrol over modstanders næste tur. Well, måske spiller vi ikke det her kort. Like, yeah. I don't know. Vi kan tage det ind. Jeg kan godt lide det her. Og så 18. Okay, så vi spiller definitely Ancient Tomb. Ja, okay, det derovre. Vi spiller definitely Botanical Sanctum. Jeg vil også spille Karakas, så selvom den basically tapper for colorless, fordi vi har ikke noget, der spiller hvid, eller skal bruge hvid. Den her tapper for colorless. Man kan betale 1 mana for at gøre det til en Simply Worker Artifact Creature, som man kan sætte rest, tænker jeg. Så jeg tror, at det er et okay land. Ja, den her kommer vi ikke til at spille. Den kan kun spille artifacts. Ja, og vi har næsten ingen. Det her er et interesting kort. Den tapper for colorless, så kan man betale 1 og tabe den for at tabe deres land. Jeg tror, det er et okay kort. Jeg tror ikke, at vi går glip af sindssygt meget af at spille den, fordi at... Well, hvis vi har noget early mana... og vi kan komme foran modstanderne i mana, og vi kan logge deres mana ned, så kan vi lave en større forskel. Jeg tror, det er okay at spille den, specielt siden vi spiller 18 land. Og så selvfølgelig Tropical Island. Så... lad os se, add basics. Hvad foreslår den? Den foreslår 6 af hver. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 blå mana-symboler. Og vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 grønne. Ja, jeg tror, jeg har... Men vi har de her counterspell og mana drain. Ja, jeg tror definitivt, at vi skal have mere... vi skal have mere forest. Specielt fordi vores one-drops er tit grønne. Men jeg tror ellers er det okay sådan her. Okay, save deck. Okay, så jeg tror jeg stopper videoen her. Fordi nu har jeg draftet dækket.